Par 3, 89 meter. Kurven står bare lige fremme. Jeg går med en trail. Vi er kommet lidt i sovsen, men der er et pot. Godt pot. Tak. Par 3, 72 meter. Fireball forhånd. Kurven er den vej. Lille forhånd. En lille cirkel 1 pot med et lille træ i vejen. Vi sniser rundt om. Ah, den er i. God birdie. Par 3, 72 meter igen. Fireball forhånd igen. Man kan ikke se kurven, så det er bare at stole på. Hvis den rammer gappet, så er den der. Så vi prøver. Ja, birdie. Lige inden for comfort zone. Birdie. Par 4, 162 meter. Det er nok bedst at lande på højre side af fairwayen. Så har man lidt mere open approach. Vi går med en trail. For vi vil bare lige ud jo. Så det håber jeg, vi kan. Han kommer ikke over at ligge i højre side. Men det kan birdies. Vi kommer til at lande i venstre side. Vi vil egentlig gerne over at ligge i højre. Vi prøver at køre en fireball forhånd op til kurven. Der er vist plads til en lille baby flex her. Små 70 meter igen. Nej, den counterskipper. Hjælp. Vi lander lidt kort af kurven, men stadig circle 1. Forhøjet kurv. Potter med en watt. Så vi kan få den i. Ja, tak. Birdie. Par 3, 102 meter. Retool timelapse. Sværeste hul på banen. Let's get it. Next. Nu sluttede birdie-streaken i hvert fald, fordi jeg er kommet dybt i skoven. Så vi prøver et eller andet Hail Mary op og turn. Vi kom heldigvis tilbage på fairwayen, op og ned for bogey. Shit. For bogey. Par 3, 76 meter. Kurven står sådan lige på en bakke, der er OB lige om bagved, 10 meter bag kurven. Så vi prøver bare at kaste ind i bakken og skip op til. Og det gør vi med en heks. Cirka sådan der. Vi kom heldigvis op i cirklen. Gjorde som vi snakkede om. Men den er skibet lidt lang. Så skal vi sætte pottet. God birdie. Tak. 81 meter forhånd. Lige op til højre og så op ad bakken. Jeg går med en stor disk, for at den både kommer ud og tilbage flex forhånd. Den blev lige fanget til sidst med dat-pot. Vi landede i circle 2 obstructed, fordi jeg blev grebet. Et meget unlikely pot, men vi prøver. Op og ned. Ikke rulle! Nej!
Jeg føler, det er et meget uheldigt break, det der, men så får vi jo lov at sætte den for par. ...107 meter lige ud, par 3. Vi skal jo bare lige ud, så vi prøver at traile igen. Langt og lige. Det må være den rigtige disk. Det er okay. Sæt. Den er i cirklen. Må jeg så se dig? Nej. Godt lay op. Tak. Heldigvis circle 1. Lidt venstre for kurven. Lad os se, om vi kan sætte den. Stille og roligt. Par 5, 255 meter. Man skal bare sørge for at lande på græsset. Lille knæk rundt til venstre, så går det bare lige ud for evigt på en mega bred fairway. Så den skal bare left to right. Jeg kører med en trail. Oj, der var lidt glat. Ej, den bliver fin. Den bliver meget god. Det virkede. Den ligger fint åben, men der er lidt mere modvind heroppe, så jeg tror, jeg kører med noget Retool Timelapse. Holder lidt bedre til vinden. Ligger fint der lige til en forhånd ind. Ja. Kører med en Dimension. Modvinden har taget lidt fat. Jeg vil være sikker på, at den ikke tørner over. Så bare den forhånd ind i greenen, for der er sådan en bakke, der skråner lidt, man gerne vil slå ind i. Lidt kort. Vi slog den ikke ind i bakken. Vi landede bare kort. Men den er stadig i cirklen. Og vi prøver. Birdie. Par 3, 82 meter. Godt gammeldags tunnel shot. Man skal lige holde tungen lige i munden, når man skal igennem det første gap her, for hvis man rammer ind de første træer, så er det bogey-tid. 82 meter. Går med en heks. Og hvis man ikke har prøvet at kaste heks før, så er det her grunden til, at man skal kaste heks. Lige præcis det her kast. Nemt tab ind. Par 4, 159 meter. Man skal sådan lige enten en flex forhånd rundt og ude på græsset, eller hele vejen rundt om træerne i en baghånd. Jo mere højere man kommer ud på græsset, jo bedre vinkel får man faktisk til kurven. Jeg går med en flex forhånd, Dimension. Let's get it. Det er noget lort. Den er på græs. Jeg shankede og kastede den lige op i en gren, så nu er vi lige foran gul tee. 112 meter tilbage til kurven. Kører med en trail. Niks. Det er Mistakes. Det går rigtig galt på det hul her lige nu, men det er en af de nemme huller, men det går lidt galt lige nu. Så vi prøver lige at se, om vi kan komme op og ned for par. Der er i hvert fald et pot, men 8 meter tilbage fra parret. Nu skal det reddes. No! Kom igen. Man får som fortjent. Der er et lille bogeypot. Par 4, 185.
Jeg går med en timelapse flex forhånd, rundt, ud og så ind igen. Det er en af de rigtig gode huller på banen, fordi folk går baghånd den vej, folk går turnover baghånd den vej, flex forhånd, man ser alt her. Jeg går selv med flex forhånd derover. Lille timelapse. Perfekt. Det ligger godt. Der sker det, der tit sker, når man kaster flex foran, man lander derude, så fordi det går ned ad bakke, så tager den sådan en lille rulle ud. Så ligger man lige præcis i roughen, så man har et svært kast. Så det bliver noget standstill trail forhånd, så man kan få et eller andet form for pot. Det kunne jeg ikke, men der er noget par. Det gik galt, så vi tager medicinen og lægger op, selvom det er kedeligt. Par 3, 94 meter. Tight gap. Lige ud, så et knæk til højre, så det går lidt op ad bakke, så det er sådan lidt lang forhånd, i hvert fald for mig. Så jeg kører med trailen igen. Se om den ikke flipper op. Pusher. Den flipper op. Kæmpe hjem igen. 10 meter spot måske, tror jeg. Jeg har lidt en svag arm. Jeg er lidt nudelarm, så vi ligger lidt kort. Se om vi kan sætte den her circle edge. Det kunne vi ikke. Lille comebacker for par. Det var lidt højt, det der. Shit. Par 4, 179 meter. Trail igen. Den flyver lige ud, så den er god på mange huller. Skal bare langt frem og blive på græsset, så er den, godt. Så er den god. Ej, den er rigtig god, den der. Yep. Vi kom lige præcis, som vi gerne ville. Lige ud og godt stykke ned ad fairwayen. Vi prøver at kaste en pyro. Jeg tror, der er 80 igen eller sådan noget. 70 deromkring. Ud til højre med den. Overstabil. Fade til kurven. Let's get it. Ja. Lidt lang måske. Ej, den er fin. Den var ikke for lang, men basically perfect, så nu er det bare, om vi lige kan sætte det her korte pot for birdie. Øj, hvor er den høj. Par 3, 72 meter. Dogleg left, rigtig meget til venstre. Fireball. Fuck. Der vil man ikke ligge. Værste sted på hele banen at ligge, tror jeg. Man har ingenting. Kurven er den vej, og der er ingen gaps. Vi prøver. Der er et lille gap der. Ja, det var ikke meget, jeg fik der. Vi ligger næsten lige så meget i sovsen. Prøver at punche igennem med en tomahawk. Det er scramble-tid nu. Det er nok cirklen. Det var ikke cirklen, det var 11 meter. For bogey. Oh shit. Taber i. Og det var mit drive. Ja, hvad nu? Par 73 meter. Tager en fireball. Det er bare sådan en... Der er rigtig mange træer, så det er sådan lidt hug og håb. Men jeg prøver på at starte den på højre side med lidt Annie, og så drift over og tilbage igen gennem træerne. Lidt et get lucky hul. Jeg har brug for noget held efter den der double bogey. Den er så langt fremme, der er et look. Jeg var heldig at gå igennem,
så vi ligger på højre side og har faktisk et åbent pot, så det kan vi godt lide. Så vi bare sætte den. Sådan der. God birdie. Bounce back. Par 3, 91 meter. Den går sådan lidt fra venstre mod højre. Kurven står lige ud for at stå. Shaper mest til en forhånd. Går med en Dimension, super overstabil flex. Den er i hvert fald rigtig god, den der. Der er ikke noget som at gå birdie efter en double bogey, det hjælper lidt. Og spark til et 3. Par 3, 94 meter. Kurven står lige ud, så folk går ind med en baghånd, midt, fairway, putter, hvad man har armen til at kaste lige ud. Jeg går med en forhånd, fordi den står lidt om til højre, det er nemmere at ramme gappet, synes jeg. Trail. Og by the way, så er vi begge to tied på -7, så det er for the win. Det er i hvert fald ikke godt, det der. Nej. Har en lille upshot tilbage. Går med entropy. Forhånd. Lille turnover. Ja, det var ikke smart. Jamen, jeg efterlod den lidt kort, så lille tester tilbage for parret. For at blive på -7. Det er clutch.